Boink. Ej. What the? What? Yeah. Halløj og velkommen til et nyt og spændende afsnit på den her helt igennem forfærdelige let's play, som jeg er i gang i. Og det skal siges, at jeg prøvede at optage episode 2, men det gik ikke så godt. Der var et eller andet, der fuckede fuldstændig op, da jeg skulle til at redigere filmen. Så derfor så tænker jeg simpelthen, at jeg bare vil filme om igen. Det kan jeg sagtens. Så I skal ikke tage, der er unlocket flere ting herover. Vi starter bare, hvor vi slap med det her. Og det er sådan, at jeg faktisk har tænkt mig at optage alt det her ud i et køre. Også episode 3, og måske også 4. Og så har jeg tænkt mig at klippe det op. Så er det ligesom mere ordnet og sådan noget. Lad os bare komme i gang her. Her så ser det ud til, at Ronald han er blevet eftersøgt. Sikkert af nogle mexikanere eller et eller andet. Så lad os tage til Mexico og redde Mr. Rump. Super. Ja. Vi må redde ham. Ah! Ups. Nej, der kommer taco. Så, vi prøver igen. Mr. President! Nej, det var ikke det. Det gik ikke så. Prøv igen. Vi må redde Ronald Rump fra de dødsensfarlige mexicanske tacos. Og der blev hans hoved så lige hugget af. Ja. Lad os prøve igen. Vi redder dig! Og han brækkede lige benet hårdt. Så der, uden at smadre noget som helst. Måske det vi faktisk skal gøre er... vi bliver nødt til at vente lidt før vi skubber til ham, fordi så tror jeg ikke at tacoen den vil sigte efter ham. Og der kom en til. Nu er han helt klart død. Lad os prøve igen. Denne gang holder vi pause. Og så! Nej, du må ikke falde ud, Dick. Sådan der. Tacoen falder. Og vi redder ham. Sådan der. Og vi kan ikke komme op. Næste scene er klar. Okay. Så. Vi må lave front flip. Nej, det gik ikke så godt. Front flip. Hvis bare Maja kunne se os nu. Hahaha. Kan vi nå det? Vi reddede præsidenten, og se her. Jeg har også lige fundet ud af, at man kan lave nogle ret sjove ting. For eksempel, man kan gøre sådan her. Wow, og kaste sig selv rundt. Der er alle mulige sjove taster. Bum. Vi kan sparke ham. Gennem muren. Nå, lad os bare gå videre. Jeg tror, der er et eller andet galt der, for jeg kan huske, at der var nogle flere baner. Lad os lige prøve det igen. Sådan der. Der var flere baner. Okay, front flip. Nej, ja. Front flip. Haha, vi skal ikke gå om hjørner med. Vi skal ikke løbe om hjørner med Dick Rockhart. Nej! Det gik ikke så godt. Du kan nå det, Dick. Han døde. Nej. Mr. President. Nej. Det er også de dumme mexikanere deroppe. Vi må sparke dem. Se her. Det er også et af de tricks, der er her. Hvis man trykker 4, BAM! Så laver man lige sådan et low kick. Okay, lad os redde præsidenten.
Ej, det var ikke godt det der. Jeg skulle nok have lavet front flip. Sådan der. Vi redder dagen af en gang. Vi er de stærkeste. Boom. Og hvem er nu? Nej. Det ser ud til, at der er en dødsensfarlig mexikaner, som der har stillet sig op i et snigskyttetårn. Vi må redde Amerikas præsident. Tag den. Og det ser ud til, at jeg tænker her. Det ser ud til, at det er ninja. Det var simpelthen en ninja hyret af den mexikanske præsident, som der stillede sig op i et tårn lavet ud af træ for at myrde præsident Donald Trump. Lad os komme videre. Og det er så taco-missionen her. Lad os se, om vi kan klare den uden at han dør for mange gange. Sådan der. Åh nej, Mr. President! Sådan der. Det var ikke så svært, når man ved, hvad man skal gøre. Vi reddede ham af en gang. Boom! Og så front flip. Det var ikke så godt. Nej. Åh nej. Vi når der aldrig sådan her. Ej. Og så faldt vi ned. Det var ikke så godt. Ups. Kan jeg også lave? Nej, det kan jeg ikke. Prøv igen. Nej. Vi kan godt. Vi kan nå det. Nej. Vi har lige klaret den her bane her. Nej, vi gik for langt. Det kan måske hjælpe os med at komme lidt længere. Nej! Skulle vi aldrig have gjort. Boom! Vi reddede præsidenten. Boom! Haha! Sådan der. Så fik vi afsluttet det. Og lad os så gå videre til næste kapitel her. Og det ser ud til, at Donald Trump den her gang er på vej til Kina. You go over to China. You take China. China. I love them. Jeg ved, hvad der sker der. Jump pad. Han døde. Pause. Det er ikke så godt. Så. Bum! Nej, det var ikke nok. Nej, han døde alligevel. Tæt på. Vi prøver igen. Samme metode. Vi fløj for langt. Han blev skudt. Folkens. Og vi kan ikke komme op. Så er det der. Nej, det gik ikke. Vi er lige på hatten her. Vi endte bare i en bunke skrammel og skrald. Bum! Nej. Bum! Sådan der. Vi redder dig, Mr. President. Sådan der. Okay. Hvad har præsidenten? Nej. Nej, præsident. De må ikke springe. Nej. Præsidenten brændte. Au, det gør vi også. Vent lidt. Nej, det duer ikke. Vi skal springe ned her. Bum! Det var ikke nok. Bum! Han landede alligevel der. Nej! I fløj alt for langt.
Boink. Ej. What the? Yeah. Wow. Vi danser. Hvis vi falder ned i... Der. Nå, jeg tror bare står før vi crasher. Vent lidt. Haha, stjernerne er over os. Nå, retry. Nej. Bum. Nej, jo, wow, hey. Sådan der. Vi klarer den. Hvad sker nu? Nej. Mr. President. Nej, det var tæt på ellers. Ej, så tæt på. Fordømte sniper. Ej, han blev skudt lige fra oven. Giv plads, kinesere. Hvad skete der? Han døde. Vi må gøre, hvad er det for en knap? Nej, forkert knap. Sådan her. Vi må pumpe noget liv tilbage i hans fod. Det duer ikke. Det duer ikke. Vi må bare... Ej, kom nu. Så. Vi må bare... ja. Lad os bare komme videre. Bum! Sådan der! Haha! Tak for hjælpen, kineser. Na. Vi er de bedste. Vent. Ups. Jeg skal lige have en ting. Gør lige en ting her. Na. Og så står der trykker. Så. Nej! Nej, Mr. President! Nej! Bum! Det kunne være godt. Måske det er det, vi skal gøre. Vi klikker bare en enkelt gang. Det gik ikke så godt. Det gør bare... Måske kunne bare... det kan jeg nok ikke. Hey! Han overlevede! Jubi! Vi er de bedste! Ja, sådan der. Sådan der. Krav sikkert sådan helt ned sådan her. Nej! Han falder ned! Han falder ned! Nej! Han blev forvandlet til en kinesisk takeaway-ret. Nej, det gjorde vi også. Sådan der. Vi er klar til at redde præsidenten fra det dødsensfarlige fremmede mad, som der ikke er. Bum. Sådan der. Det der må redde ham. Bum. Wow. Vi reddede ham fra den dødsensfarlige pakke nudler. Og husk nu på, at kopnudler, de kan slå ihjel. Ja. Og det her, det tror jeg så er slutningen i den episode. Jeg vil så godt nok blive ved med at optage, fordi at sådan gør jeg lige her. Ups. Så jeg går videre, men det bliver så i næste episode, fordi altså, vi klipper her. Bup. Så vi ses næste gang.